Blokpolitik. Ny demokrati og nye ideologi spænder over alle partier i Folketinget. Når man stemmer på en af de etablerede partier i Folketinget, så kan man være udsat for ikke at være enige med partiet. Det tager ny demokrati og ny ideologi højde for. Jeg vil gerne nævne nogle eksempler for hverdagen. Afghanistan-politik. Der har et flertal af Folketinget besluttet, inklusiv SF og Socialdemokratiet, at der skal være krig i Afghanistan. Man kan også nævne flere af de andre partier, hvor der er store mindretal i partier, som ikke er enige med partiet. Man kan nævne EU-politikken, hvor 80% af Folketinget vil have hele pakken. Euro, flertalsafgørelse af ministerrådet, fælles præsident, skråstreg formand. Men der er store mindretal i de etablerede partier, som ikke er enige med den linje, ledelsen fører. Man kan også nævne kommunalreformen, hvor man lukker kommuner, sammenlægning af kommuner. Man kan nævne skolereformen, hvor man lukker skoler, flytter skoler, presser elever ind i klasserne. Man kan nævne politireformen, hvor man lukker politistationer, så der bliver stor afstand mellem politistationer. Og man kan nævne en lang række andre episoder i vores samfund, hvor befolkningen og de folkevalgte ikke er enige med hinanden. Ny demokrati og ny ideologi til højde for de forskelle. For der kan borgerne stemme imod det parti, de normalt sympatiserer med. Derfor vil blokpolitikken, efter min mening og efter partiets mening, blive noget, der hører fortiden til.